Okay, sig noget nu, Lærke. Hvad skal jeg sige? Okay. Bare sig alt muligt, ligesom du gjorde før. Alt muligt hele tiden, rigtig meget. Jeg siger rigtig meget hele tiden, men jeg kan sige, jeg snakker hele tiden. Hele tiden. Prøv at lyde ked af det. Okay, så prøv at lyde glad. Prøv at sige det der fra min skøre familie Robinson. Jeg har korte arme. Okay.